Hjertelig velkommen til Power! Jeg kom ind i køen i går kl. 12:30. Det var tidligt. Jeg har ikke sovet, men jeg føler, at jeg er stærkt kørende. Det ser ganske enkelt ud til, at åbningen her i Aarhus kommer til at slå alle rekorder. Tusind tak til Aarhusianerne for en fantastisk flot opbakning. Der er medarbejdere overalt. 120 medarbejdere inde i den her butik, som hele tiden spørger, er der noget, vi kan hjælpe med? Og de prøver på at gøre det her til en fed oplevelse. Jeg synes, den her butik, den virker rigtig god. Så jeg kan godt lide den, så jeg tror, det bliver en succes. Jeg havde godt hørt, at det var fuldstændig vildt. Men så vildt her, det havde jeg ikke troet, og i hvert fald ikke klokken 9 om aftenen heller.